Hej og velkommen til Mikkels Webshow. Og i dag skal vi lave noget uden Cecilio i dag. Autofokusering på kameraet er der. Det her er børneteam nummer 1. Der var engang en ny børneteam, og der var blod med. Der var nogle mennesker, der var på Skåbyvejen, og så var der bjørne der, og så døde de. Og så der var blod. Og det var Dr. X i en gamle tid. Og så, fordi menneskerne gik en tur, så mødte de ham. Og så var det lige pludselig derude, og det var slået ihjel. Masser af blod var derude. Og alle har hørt om ham. Dr. X. Kameraet. Han havde et kamera, ligesom alle har. Men bare ikke sådan et, der kan tage billeder, man kan tage på computeren. Men vil han lige pludselig tage deres kød og riste på noget lækkert morgenmad. Og han tog det rigtig meget af det, fordi han ville have, det skulle dø. Det døde desværre. Det var en frygtelig by, hvor der var en masse morder, der hed Dr. X. Der var en utrolig hær af dem. De kunne ikke stoppe med at dræbe, fordi de elsker med at dræbe. En dag kom der en mand på en dejlig solskindag, og han vil bevise sig at være en helt. Han reddede alle, der var ved at tage til fange eller dø, fordi han elskede at redde andre. Han havde superkræfter, så han kunne gøre mennesker levende. Han var så stærk, han kunne klare alle Dr. X her. For den dag blev alle lykkelige for Skåbyvej. Dr. X og hans herre døde. Slut. Skriv bare med meget gerne, hvis I har flere børnetimer på computeren. Vi ses. Hej hej.